Jeg er taget ud ved stranden lidt uden for Aarhus og står ud foran et hotel, en helt hotelkæde faktisk, som ejes af en ganske særlig mand, en anden, som mange kender her i Danmark. Det er en unik historie, hvor han kommer fra Egypten og kommer til Danmark og bliver opvasker, og i dag ejer en helt hotelkæde. Men hvad er det for nogle drømme og mål, en anden har? Og har han overhovedet drømme? Og hvad er det, der driver ham til at få ting til at ske? Det vil jeg gerne stille ham nogle spørgsmål omkring, så nu går jeg op og snakker med ham. En anden, tak fordi du vil snakke med mig her på dit hotel i Aarhus. Jeg ved jo, at du har mange hoteller rundt omkring i verden, og du har nogle andre poster rundt omkring. Du startede her i Danmark så vidt jeg ved, som opvasker, og nu er du ejer af en hotelkæde. Hvad er det, der har drevet dig til at få alt det her til at ske? Er det fordi, du har drømme og mål, eller hvad er det, der driver dig, der får ting til at ske? Fordi der sker tydeligvis en masse ting omkring dig. Du får ting til at ske. Jeg synes, at du har sagt et ord, det hedder drøm. Jeg har aldrig drømt. Jeg har aldrig haft ambitioner. Jeg har aldrig planlagt mit livet maksimum en uge frem. Folk planerer deres fremtid mange år frem. Det forstår jeg ikke. Min hjerne er alt for lille. Kan ikke opfatte, at jeg skal planere en måned frem, eller et år frem, eller fem år frem. Den eneste, jeg har gjort, at jeg har min fremtid i dag, og min historie er det også i dag. Ja. Folk kan tale så meget om deres historie fra mange år siden. Ja. I min dagligdag, jeg tænker, min historie er i dag, og min oplevelse er i dag, og min beslutning er, hvad skal jeg gøre i dag? Fordi det er det, jeg kan rumme på min lille hjerne. Desuden så jeg vil meget gerne sige, at hvordan har jeg opnået alle de ting? Jeg har opnået de her to en ting ad gangen. Folk siger, at jeg er klog. Nej, hvis jeg var klog, så kunne jeg bestå i min skole, mens jeg var lille. Jeg var det dummeste i skole hele mit liv. Jeg har altid kommet og bestod min eksamen i de første 12 år eller sådan noget ting der. Begyndte min far gå til at besøge forstander i skole. Begyndte at min ven i eksamen hjælper mig lidt. Begyndte at ham kontrollør på eksamen synes det synd for mig, at jeg kan ikke skrive nogle ting. Så siger han til mig, hallo, nogen af dem. Lad din kollega med eksamen hjælpe dig, og jeg har ikke set nogen ting. Jeg kigger bare på den anden side i 10 minutter, så kan du lige skrive en eller anden ting. Indtil jeg kom til studentereksamen, jeg kan ikke klare mig. Selvfølgelig, fordi studentereksamen, det er studentereksamen over hele verden. Over hele verden, så er det derfor, jeg har ikke klaret min uddannelse. Så jeg føler, at det første job, jeg har fået i Danmark, det var et opvaske for en multimand, fordi jeg har levet på gaderne, og jeg vidste ikke, at det eksisterede sociale foretagende. Jeg er heller ikke kommet med flot dansk piger, fordi jeg er ikke flot mand, som jeg kendt eller bliver gift med, for at danne til mig en baggrund i det nyt land, jeg kom til. Ligesom jeg ser mange, enten det er mand, der er gift med en ny piger eller en pige er gift med en ny mand, og så kommer de her. Så de har et hus, og de har et hjem, og de kender samfund. Jeg kendte ikke, at Danmark har en fantastisk social netværk, understøttelser, og også for eksempel social hjælp, og en ting, der hedder folkeskøkken, og alle de ting der, som det eksisterer i samfundet, som forsager nogle folk, som er nød. Hvis jeg vidste,
så var jeg, jeg tror ikke, jeg har opnået nogen ting indtil i dag, fordi jeg har gået til socialkontor sikkert, og jeg har gået og fået et sted at bo i, og jeg har gået til at få min malti, så jeg vidste ikke, hvad kampen er. Så den kamp, jeg har haft i begyndelsen, og den racistiske toner, som jeg har mødt, jeg har ikke kæmpet mod racismen, som jeg har mødt, fordi jeg har altid anklaget mig selv, at det er mig, der skyld i, at folk er racister imod mig. Jeg har ingen uddannelse, jeg har ingen forståelse for kultur, jeg har ingen, jeg er ikke en sporthelt, jeg er ikke, jeg er ingenting. Så det er klart, at jeg skulle kæmpe for to ting, da jeg ikke kan få en uddannelse, og jeg ved, at jeg ikke læser bøger, jeg vil ikke læse nogle bøger, så skal jeg have praktisk erfaring, og så skal jeg også kæmpe for at få respekten. Hvad har jeg fået af respekt og erfaring i mit liv? Det er måske en lille del, måske 1% af en milliard, hvad jeg kun har tænkt at opnå. Uden blandlægning. En person som mig, som har levet i telefonbokser i København. Dengang var telefonbokser, kan man varme sig i sådan en... man varmer sig fra sin egen hånd. Ja. Du har lukket telefonbokser. En person som det, så efter få år, så har han 1000 vis af sengene. 4 og 5 stjerne hoteller, som man kan sove i. En person som spiser fra skraldespanden, fordi han ved, jeg har ingen penge mere. Så har han hver dag indtil i dag, hvis vi serverer 1000 viser måltider på første klasse hoteller. En person, som bliver høvnet og bliver kaldt alt muligt ting, bliver kaldt svejnehund og sort araber og alt muligt ting i Danmark. Alligevel jeg bliver honored og stor ære for mig, at statsoverhoved som hendes majestæt dronning giver mig en af de højeste titler. En person som det samme land og det samme by, som jeg har boet på hjørnerne, går ind af telefonboksen, bliver jeg inviteret mange gange i Amalienborg, hvor jeg var stolt af at komme og sige, herfra, 200-300 meter fra, jeg har brændt selv i kuglen, og begyndte at finde mig en bark, eller en sådan en have, sådan, for at gemme mig i, fordi jeg vil ikke sove, eller bliver ved at være i banegård, fordi politi altid kommer og tjekker alle de fremmer, som det er i banegård. Mm. Så alt kan lade sig gøre. En person, som har ingen uddannelse, ingen studentereksamen, men jeg sidder på en stilling, som hedder formand for international sammenslutning af universitetspræsidenter over hele verden. Lige fra 3 år siden, cirka, har jeg haft 30 universitetspræsidenter for at have møder og konferencer med mig i Aalborg. De kom fra Washington, de kom fra Tokyo, de kom fra Kina, de kom fra Mexico, de kom fra hele verden for at holde. Og jeg sidder der og bliver hedret, og fordi jeg er formand for den sammenslutning af advisory board, det hedder, eller rådgivningskomité for den sammenslutning. Så det næste, jeg siger, vi må aldrig sige aldrig. Vi må aldrig give op. Men man skal gerne styrke sig selv på de små evner, vi har. Og vi skal gerne gå videre derfra. Og ikke bare drømme om mange ting, som jeg kan ikke realisere. Jeg skal kun tænke, at de ting, jeg kan realisere i dag. Og erfaring og respekt og også uddannelse, som jeg har ikke fået, er meget vigtigt våben for, at unge mennesker skal gå videre. Respekt er meget vigtigt.
respekterer de andre, som de er. De er født i Afrika, eller i Asien, eller Amerika, eller i Danmark, eller whatever it is, hvor de er født hen. De er født med bestemte tro. De er født med bestemt nationalfølelser. De er født med bestemt sprog, fra en bestemt familie, fra en bestemt traditioner, fra en bestemt kultur. Ligesom jeg er født. De har ikke gjort nogen ting, at de bliver født det sted. Så skal vi ikke anklage andre mennesker, at de er anderledes. Vi skal respektere det, som du er, fordi vi selv er anderledes, som de er. Ja. Og det siger man, at når jeg har respekteret de andre, som de er, jeg fik respekten tilbage. Jeg var en inspiration for en amerikansk, meget kendt mand, han hedder Michael Adams. Og han sagde til mig, han er død fra måske 10 år siden, meget kendt høj uddannelses personality. Og så siger han til mig, du har inspireret mig for at lave en bog, det hedder Global Citizen. Og jeg vidste ikke, hvad Global Citizen, fordi det er meget personlighed, akademik, og han præsidenten af en af de fantastiske anerkendte universiteter i USA. Og så spurgte jeg ham, hvad betyder Global Citizen? Han sagde, det er dig, du Global Citizen. Så siger jeg, fortæl mig, hvad er det? Han siger, Global Citizen er den person, hvor han er. Han accepterer den kultur, den tro, den tradition, den lovgivning. Hvis du i Amerika, så er du en amerikaner. Hvis du i Kina, så er du en kineser. Hvis du i Danmark, så er du en dansker. Hvis du i Egypten, så er du en egypter. Og så siger jeg ham direkte, det er mig. Og det er altid, har jeg sagt det samme år, at man skal respektere det land, og den kultur, og den samfund, vi befinder os i. Jeg kommer ikke her i Danmark for at forsøge at ændre tingene i Danmark. Nej, jeg har lært fra danskere, og jeg har udviklet dem, og hver by jeg har været der, vil jeg gerne udvikle. Og jeg har repræsenteret Danmark i udlandet, fordi jeg har set, at Danmark har gjort mig meget. Nej, Danmark har gjort mig meget, ja. Men jeg har arbejdet mig for. Det var ikke gratis, jeg har fået det. Jeg har arbejdet mig for. Jeg har arbejdet og kæmpet for. Men i gengæld, mange siger, den lille Danmark. Alle danske siger lille Danmark. Fra det højeste til de små mennesker på gader, til barn, skole, universiteter siger lille Danmark. Danmark for mig er et stort land. Danmark for mig har gjort, at jeg repræsenteret en af de stærkeste nationer i verden, som jeg taler om. Et lille land med meget begrænset ressourcer. I naturressourcer. Meget begrænset også menneskelige ressourcer. Har vi opnået det højeste livsstandard i verden. Vi er nummer et som ikke korrupte land. Vi er nummer et af de mest glade befolkning i verden. Vi er nummer et i miljø i rundt omkring i verden. Vi er nummer et i uddannelse i verden. Og vi er nummer et i så mange produktioner, vi kan tale om. En af de fantastiske ting, jeg var på besøg i Aalborg Universitet, sammen med de universitetspræsidenter, de var besøgt os. Så gik vi til Aalborg Universitet for at besøge dem. Er du klar over, at Aalborg Universitet nummer et i Europa i ingeniøruddannelse i mange år? Nummer 4 i verden. Vi har måske 10.000 universiteter i verden. De er nummer 4
i verden i ingeniøruddannelse. Hvem ved det? Mange danskere ikke ved. Vi er nummer et i demokrati. Jeg kan i dag lave med dig interview og angribe statsminister. Uden nogen kan engang tage nogen forestilling imod mig, fordi det er et frit land. Vi er nummer et i så mange ting. Og det er det Danmark for mig. Og det er derfor, jeg er stolt, at jeg var egypter. Jeg er stolt, at jeg voksede op i Egypten. Jeg er stolt, at det land, som var center for civilisationer og for mange religioner, er det Egypten, hvor jeg voksede op i. Men jeg er også stolt af det store Danmark, som jeg mener, de danske samfund og danske som et land, fortjener meget mere og ikke at være et lille Danmark. Vores kongelige familie, en af de stærkeste i Europa, hvorfor relationer til kongefamilie, til Norge og Sverige, og det tidligere Grønland, det tidligere Grækenland og Spanien. Hvis vi samler sådan, hvem er det kongelige familie i Danmark? Hvor deres afstamning var, og hvor deres relationer med fætter og kusiner, så vi opdager, at Danmark var og stadigvæk en lysende fakler til fortid, til nutid og til fremtid. Når jeg ser, at så mange politisk og systemer i verden er på vej til at have en meget, meget store problemer. Demokrati har problemer. Kapitalismen har problemer. Kommunistisk har problemer. Socialistisk har problemer. Og alle de forskellige lande, som har motto på tro, forskellige tro, har også problemer. Så skal vi gerne begynde at servere for dem det skandinaviske systemer, som vi meget nær til hinanden. At vi har et land og lande, som vi har opereret også i Sverige, for meget kendt historisk hotel i mange år. Landet, som simpelthen mixt mellem socialistisk og demokrati og frihed og alt eksisterer i vores systemer. Vi er på vej til at udvikle lidt systemer, og i stedet for, vi kan se, at vi har masse politisk uenighed i øjeblik. Jeg håber, at de kan samle sammen og lave nye systemer til verden og eksportere det, fordi jeg kan føle, at verden er på vej til at kollapse på grund af alle de ældre systemer, som eksisterede måske fra 50-100 år tilbage, er på vej til at blive misbrugt og på vej til at blive kollapset. Det er, jeg er stolt af at sige, at jeg er tilknyttet til Danmark, og ligesom jeg er tilknyttet til Egypten. Det første land, jeg har eksporteret min vin og min og vores finansiering med penge og know-how og personaler og systemer, det var Egypten. Jeg stammer fra Egypten. Hvorfor jeg ikke går og hjælper dem? Ikke hjælper dem gratis, men jeg har udviklet også en byer, som var ikke på landkort, som turistdestinationer i Egypten, heller ikke internationalt. Sharm el-Sheikh, den første hotel, der var bygget, Sharm el-Sheikh, det var en dansk hotel. Det var min hotelkæde. Den første, der bygget i Fayum, vi kan kalde bare så mange byer, som Dahab, som Nueba, som Ras Sedr, som Fayed, som Port Said, den første investering og know-how og driften, de var alle sammen danske hoteller. Jeg var meget store støt og meget store pionerer for at udvikle den turisme i Egypten siden i 80'erne.
Jeg forventer ikke, at nogen skal huske det. Ligesom jeg har lige været i Aalborg, og de opdagede, at da, det er mig, jeg siger, musikhusbygget Aalborg byen har udviklet meget fantastisk. Jeg synes ikke, I skal glemme, at det er mig, der tog den initiativ. Og så skrev avisen i Aalborg, nordjyske avis, en artikel sidste søndag, og har mine billeder i 80'erne, hvor jeg siger, at Aalborg går ned på grund af, at kulturen går stik, og vi glemmer at udvikle kulturen. Ligesom i Odense, den by jeg startede som opvasker for Matti med. Bare 10 år efter, jeg fik brev fra borgmester Werner Dalsgaard, og skriver til mig, hvis du kommer og hjælper vores by, for at etablere hotel H.C. Andersen og også musikhuset, så vil byen og mig være evigt taknemmelig. 10 år efter godt, men hvornår var det? Jeg var chefen for, før jeg etablerede hotelkæde, jeg var chefen for Danmarks største hotelkoncern dengang. Det hedder Vihus koncern, og jeg var koncernchef. Og det var ejet af en af Danmarks mest rigeste, ukendt personlighed, O.V. Jensen, som jeg var meget tæt på. Og så sagde jeg til O.V. Jensen dengang, hvis jeg ikke laver kontrakt med dem, at jeg skal vike der, så vil jeg sige min stilling op og gå der, fordi de beder, at jeg personligt skal være der. Og så accepterer jeg, at vi laver managementskontrakt der, og jeg har virket til bygger, eller var en af hovedpersoner for at gøre den by for at bo musikhuset og for at bo hotellet H.C. Andersen, som eksisterer indtil nu. Men når man siger 80'erne, 70'erne, det er mange generationer, man bliver glemt, men heldigvis, at jeg har dokumentationer over det, mens jeg på første side aviser og står på stilladserne. Og mange aviser har talt om mig dengang, og det er jeg stolt af. Men jeg taler ikke om om 40, jeg taler i dag. Det er min drøm er i dag. Min drøm er min oplevelse i dag. Og en oplevelse også for mig i dag, at jeg har mødt dig og mødt jer alle sammen. Ved du hvad? Tusind tak, fordi du... Tak fordi du delte dine holdninger og dine private oplevelser omkring drømme, som vi så kalder noget andet. Det tror jeg tolker til at leve rigtig meget i nuet. Det tillader jeg mig at være ligesom afslutningen på vores snak, at for dig i hvert fald har jeg hørt, at det at leve i nuet og få ting til at ske her og nu, det er meget mere vigtigt for dig, end at have store drømme langt, langt ude i fremtiden. Tak. Mange tak. Nå, var det godt nok? Ja.